I feel good. I knew that I would not. I feel good. Lidt dårligt eftersom, at... Han har det meget dårligt eftersom, at spiller 9-10 til mig, at jeg ikke kan spille. Sugar and spine. I feel nice. Sugar and spine. Hvordan har du med kampen? Jeg er jo dog, at jeg tabte på et selvmål, faktisk, jeg kan indrømme. Det var ikke planlagt, men shit happens. Feel nice, a sugar and spice. So nice, so nice, I got you. Jeppe, nu har du lige vundet, hvordan har du det? Bedre, hvis jeg har det. Christian, hvordan har du det? Jamen altså, jeg er helt lidt overrasket. 10-6, 10-0, 10-1 i finalen, ikke? Den har jeg set, det kom helt af. Ja, eftersom vi vandt, så kan vi vel kun erklære os tilfredse. Hvad siger du? Ja. Må jeg høre? Hvem vandt i år? Rune og Lær. Christian Lær. Christian Lær. Lærhus formand, som trækker sig. Ja. For at stille op som folkevalg. Han græder. Hvem stod på mål? Det gør jeg. Det gør du. Hvem havde inde? Det var faktisk mig på mål. Jeg er gammel keeper, så det var jeg vandt simpelthen. For Randers? Gammel Randers-dreng. Vi, altså det vi kan, det er at stå på mål. Ja, at Christian Lær, som vi lige har vundet over, faktisk lige har vundet single. Jeg er tvivl om, at Christian har fødselsdag i morgen, og Christian betrækker som en gave til dig. Tillykke med sejren. Og tak skal du have.